Og kigger der ikke starter ved med, men velkommen til Mars. Nej, vent lige. Hvad hed den egentlig? Jeg har glemt serverens navn. Åh, oh, flot pen. Vi går lige ud ind. Velkommen til mc.masterminers.com. Nu har jeg også IP'en. Ha! Så skal jeg ikke svare på det nede i kommentarerne. Jeg er forud af. I dag vil jeg få rundt. Det er den her server, jeg primært nogle gange går ind og fucker lidt rundt på sammen med Anne. Sker ikke vildt meget. Men det er hyggeligt nok. Nu når jeg ikke sætter en Minecraft server mere. Det er højt. What the fuck? Er I klar over, hvor lang tid det her? Det er omkring næsten 10 år. 9-8 år. Serveren eksisterer ikke om 8-9 år. Jeg er i hvert fald meget chokeret, hvis den gør. Det er de fleste server holder ikke længere end 1-2 år max. Så dropper folk det. Men lad os gå på adventure. Adventure time. Åh, herude. Åh, vi fjerner den fucking irriterende musik. Jeg er så træt af den. Nej, ikke master volume. Den skal ned på. Væk med musikken. Hvad er det skal ned på 5, hvis det nu skulle ske, at der var noget værd lige pludselig. Sådan der. Au! Men i dag skal vi fuck rundt i Minecraft. Det er længe siden vi sidst har fucket rundt i Minecraft. Så nu skal vi se, hvad Minecraft-færden bringer os. Jeg filmer alene, fordi der er ikke nogen, der filmer mig lige nu. Hvor er det sat. Ja, der er sikkert mange, der filmer mig, men... Der er nu, der var et eller andet dansk stil. Så vi snorker, som altid. Johannes er ikke på. Ja. Jeg er lidt tør for venner. Ej, okay. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Hvad er planen? Min faction. Nej, ingen faction. Så F, create, K, dimsen. F, disk, vi. Jeg elsker K. Så har vi en faction. Nu skal vi bare lige finde ud af, hvad vi gør. Au. Ja, der må jeg blive ret god til parkour, inden vi overhovedet når at blive færdige med det her. Hvad er planen? Planen er, at vi gør sådan her, ned i vandet. Svømmer op. Hopper op. Svømmer videre. Nej, det gør vi ikke. Vi går videre. Og der er en edderkop. En edderkop dø. Vi dræbte en edderkop. Kun tager så mange af de her våben også. Nej, ikke så mange våben. Jeg har et diamantsværd, fordi jeg fik den tight dude. Bare sådan, hey, Ben, vil du have et svær? Ja, det vil jeg gerne. Eller, jeg tror ikke, jeg har noget at sige ja. Så jeg har bare fået et svær. Men jeg klager ikke. Ah! Hvor er fjenden? Hvorfor er jeg blå? Jeg mangler allerede mad. Har man penge på den her server? Ja, lad os gå til spawn og bruge nogle af alle vores guldmønter. Hej, Anders And. Jeg vil ikke kigge sådan på mig. Jeg kan ikke bare kigge ondt på mig. Hvad fanden skal jeg med det her? Jeg er sulten. Jeg skal have kage. Det skal være sådan noget. Hvorfor gør det? Men nu er jeg forvirret. Åh, det var man sælger. Det ved jeg ikke. Kør noget brød. Kør en masse brød. Sådan der. Så har vi også kager til vores faction. Men man kunne teleportere, kunne man ikke? Kunne man ikke teleportere i det her? Hvad er det der? Ashub Faxe. Master Nerd
Bilka! Vi skal i Bilka. What the fuck? Okay, jeg kan knakke ting. Er det Bilka? Hvad er det, altså? Så er det vel? Hvad er det her? Det ved jeg ikke, jeg vil ikke engang vide det. Hvordan kommer jeg tilbage til spawn? Jeg er i spawn. Hey. Det ligner spawn. Måske hvis vi drejer den her vej. Det er faktisk et ret flot hus, det der. Jeg har sgu bygget nogle pæne hus. Men i... Vi følger lyset. Vi finder Jesus Kristus. Kristus. Vi finder Jesus Kristen Kristus Farsen. Det er jeg tårnet jo. I nu er der koldt. Vi tager ud i det vilde vesten. Jeg bliver meget skuffet væk, så jeg ikke lander midt uden sandpræge. Wow, jeg er skuffet. Hvor er sandpræen? Hvor er det vilde vesten henne? Jeg mangler noget vildt vest. Kan jeg den der? Ja, gratis workbench, tak. Og vi kan også lige tage det træ der. Okay. Det må jeg vist ikke. Så jeg må gerne dræbe en workbench, men jeg må ikke tage et stykke træ. Give sense. I see that. Wrecking ball, you will get wrecked by the ball. Nej. De blev selv ramt af bolden, det var ikke en ball. Et lærte kan de. Man skal fandme ikke tro mig. Hvad er der her? En portal, kan vi gå videre? Kan du føre mig til min... Wow. Jeg er i en ny verden. Den her verden er meget mere fabulous end den anden. Der mangler dog træer. Masser af træer. Vi har ikke nogen ting. Den her verden er ikke så fabulous. Uden man har ting. Der mangler ting. Ikke en fabulous verden der. Heller tilbage til den normale verden. Au. Ah. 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 Au. Hey, her var jeg ikke før. Den er verden ond. Magi, siger jeg. Skummelt magi. Man kan gå andet. Kan man så ikke lige for ikke nogen på dig. Kanner. Masser af kanner. Hvis vi nu går den her vej, gæt den her vej, den her vej, så kan vi måske finde livets glæde. Finde livets glæde. Finde en masse glæde. Finde en masse glæde. Hvilken vej går vi så? Vi går den her vej. Jeg har ret sagt, vi går til den. Vi går ud på eventyr. Eventyr. Tab trolden med. Den lagger serveren lige nu. Det er også mig, der lagger en af dine. Vi er sultne. Vi skal ind her. Kom så. Gå ind her. Så sætter vi en kæ. Tak, der er nogen, der har bygget de til mig, hvis jeg kom. Så den kan have noget fint at stå på. Noget fint at stå på. Den kan stå på det fineste jord. Fineste jord. Okay, så der. Meget godt. Meget lækker kær. Den er en årgang 72. 43. Det kan kun være det. Jeg stadig smager af det sukker. Jeg tror altså vores faction kaber. Der er en kylling. Der er en kylling. Sådan der. Hvor er kyllingen? De nye grimme roser. Dem tager vi med. Tænk nu, hvis vi møder en heks på vejen. Der kommer hun for blomster.
De er højere end mig. Åh, der er de... Åh ja, de har ikke ændret de gule blomster. Selvom det var de gule blomster, der var grimmest. Men noget skal man jo holde originalt, åbenbart. I stedet for, at de er stadig i pæne rose med de der. Hvad fanden sker der for Minecraft? Og der er en svamp. Vi vil ikke have svampen. Der er flere svampe. Jeg sagde, jeg ikke ville have jer. Dræb svampene. Og det skal jeg overleve ude i den her verden. Uden energi. Hvor er computeren egentlig? Åh, vi er sulten igen. Lad os spise en kage mere. Årgang 42, en halv. Og lækre jordbær. Jeg er næsten nået til det største jordbær. Hvor smagte jordbær godt. Fik jeg lige, what the fuck. Stop alt det fyrværkeri. Hokus pokus, der er en hest i fokus. Hokus pokus. Undskyld, John. Undskyld. Du stuer bare. Du stuer. Kan vi ikke give den noget mad? Den spiser mit brød! Jeg dræbte John! Det er fucked! Hvorfor dræbte jeg ham egentlig? Og hvis jeg dræbte ham, hvorfor spawnede jeg ham så ude i første omgang? Wow, det var dumt. Hej Livi.dk. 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 Stor stemme, stor trold stemme ud til Livi.dk. Whoop. Må jeg her sige whoop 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 for Livi.dk. Whoop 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 for Livi.dk. Der er en kylling! Jeg er op her. Er I klar? Vi kan godt klare springet. Vi gjorde det. Næsten. Planen var, at vi skal være havnet derovre, men vi havnede hernede. Det er også helt fint. Jeg kører en kylling. Hvor er kyllingen henne? Der er kyllingen! Jeg fik kyllingen. Huia! Vi er ninja til der. Jeg har bare stadig ingen pickaxe. Rimelig flot grad. Ja, rimelig flot krabben. Krabben, ja, det er krabben. Det er flot. Hvad kan vi ellers gøre? Hvad er vores plan i det liv? Der er en fakkel! Nu er det min fakkel. Jeg har en masse sten. Vi kan bygge os op. Vi kan bygge os op. Vi når ikke så langt. Men vi har det pisseskægt i forgrund. Og drop spawn. Lad os gå til spawn. Og jeg har appelsinjuice. Lækkert appelsinjuice. Hej Nygaard Ninja. Vi gemmer guld. Vi har guld her. Det, guld skal gemmes i kisten. Det er meget værdifuldt guld. Giv mig jeres ting. Jeg vil sgu da ikke have dit jord. Giv mig noget forsvarligt, noget ordentligt. Tror du, jeg er bare en fattig mand? Jeg er ikke nogen fattig trold. Smider han tøjet? Okay, det begynder at blive væmmeligt der. Bare behold det. Just keep your stuff. I don't want it anyway. Hvad er det her? Tomme skilte. Hvorfor? Workbench. Nu skal vi bruge vores fabulous ting til at crafte noget endnu mere fabulous. Lad os fabulous en... Vi fabulouser en fabulous. Hvorfor craftede jeg lige? Det er ikke det, jeg vil. Det er sådan her. Sådan en, jeg vil have. Det er et rigtigt våben. Så lige lave sådan en bio-bio-pil og sådan en typ. Sådan der. Nej, det, jeg vil gerne dem med. Så skal vi ud og skyde ham. De står bare og smider tøj. Det er fandme gustent.
Fandme gusten. Meget gusten. Afstand. Fandme gusten. Nøgne mand. Jeg kan ikke dræbe ham. Hvad kan vi ellers gøre? Jeg er nede. Vi kan ikke åbne maden. Vi kan ikke lave mad her. Hvad er det for noget lort? Jeg vil savne at lave mad. Jeg vil lave noget mad. Det er en klage. Jeg sender en klage til server. Tænkte jeg, for jeg ikke kan lave mad, der spawner. Hvad fanden skal jeg ellers leve? Tror de, jeg gider at gå ud der. På mit eget sted. Whoop. Hvordan kom de egentlig der? Jeg tog en dårlig vej. Au! Det var da noget mærkeligt noget, det der. Sådan noget hokus pokus filiokus ting. Skal vi op her. Whoop. Og så var det bare op her. Ja. Og nu kan vi stå sammen med alle de der seje hardcore mennesker dernede. Ja, gud! Nå, de er alle sammen gik. En trold! I må også gerne få mit jord. Det er fabulous. Åh, I er så smukke. Så er dig, Andersen. Tag alle mine blomster. Også tag alle mit røde stål. Røde sten. Tag alle mine røde sten. Hey, jeg er ikke bare nuttet. Trick. Åh, jeg er jernamor på. Det vidste jeg ikke engang. Så er jeg mig selv igen. Meget bedre. Tag alle mine sten. Bare tag det hele. Andet, hvad var? Vil jeg flere ting? Lasse trold. Han er da fandme ikke en trold. Der er kun en trold her, og det er Ben. Ben er den sande trold. Okay. Hvem er den sødeste trold? Lasse trold eller Ben trold? Prøv at se, han er ikke engang grøn. Han er ikke en rigtig trold. Hvem tror han er den her? Spam i chatten! Jeg spammede chatten. Det var fandme ikke godt. Jeg synes stadig, jeg er den sødeste trold. Men Lasse trold, du kan komme på en tredje plads, for Anne er sødere trold end dig. Men du er den tredje sødeste trold. Hey guys. Krammer. Kram. Stort kram. Kram. Så er du glad. Jeg ser, han hopper. Lasse trold er glad. Han er officielt den tredje sødeste trold, jeg har mødt indtil videre. Jeg er den sødeste. Ja, man har lov til at være lidt selvglad. Okay. Og så kommer Anne. Kun fordi jeg har været en trold i meget længere tid. Nu spørger Jimmy op til jer. Det gør jeg ikke. Hvis nogen spørger, så optager jeg ikke. Jeg kan godt lide den her episode. Den går mest ud på bare fuck around og sige mærkelige ting. Og Julemanden! Hvorfor gik jeg mig glod på julemandens røv? No comments. Hvem er du? Nu er Nis. Så julemanden har en nisse. Så du er nissen til julemanden. Lad os trold rygter lige. Så det er nissen til julemanden. Og der er en panda. Men ham der er næsten, at han står bare. Total pædofil-smil. Hercules! Nej, det er en fra Dragon Ball. Normalt Minecraft-skin. Nu er jeg næst igen. Alle de mennesker. Jeg skulle ikke lukke ud af en og få dia. Jeg har stadig ikke brug for alt det dia. Jeg svømmer i. Hvorfor der er lukket der? Jeg bliver jagtet af julemanden. En pædofil julemand, der render glor på mig. Det er gusten. Vi kan have flygt. Inden længe ved julemanden, hvor vi er. Og så vil han skide os gave. For at han får smøk her. Grådig mand. Han prøver bare at sige, at det ikke er smøk. Han siger, det er gaverne, og det er givet, der tæller. Men alligevel vil han have smøk her.
Har I nogensinde overvejet det? Julemanden får smør, kager og mælk. Jeg ved ikke lige, hvorfor mælk. Hvis jeg var ham, så havde jeg taget cola eller appelsinjuice. I stedet for smør, kager nok til smør, kager. Eller så smør, kager i stedet for smør, kager. Eller måske kinderæg. Giv mig jeres kloakken. Her vil ingen nogensinde regne ud, vi gemmer os. Ikke engang julemanden. Er du sikker? Så, du kan ikke bare smadre os, Born. Fy! Det? Han blev sat på plads. Er det Peter? For ham der kan man tænke. Han er en flink fyr. Shout out til Peter. Mixi. Peter Mixi. Det er så trold. Du er high-tech nu. Niklas. Du, nej, det er ham, der er nøgen. Der er nissen, men nissen har mistet julemanden, det er virkelig mærkeligt. What is the plan for now? Jeg ved det ærligt talt ikke, men jeg synes kagen er herre lækker. Hey dig der! Soren F. Jeg løber. Hvor kan jeg gemme mig? Jeg bliver jagtet af mennesker. Er der sikkert herinde? Her er fandme ikke sikkert. Hej. Panda. Går jeg min vej igen? Endelig nat, men der er ikke ved, hvad mere. Det er dejligt at have nogen. Faktisk retten af mennesker er ikke rigtig. Ved, hvad mere. Fordi nogle gange bliver man bare spist af en anden sand og jagtet af en julemand og bosset fra en... Ah, julemand igen! Han så mig. Lad os se, trold, min gode ven. Jeg ved ikke. Jeg mangler mad nu. Nu mangler jeg mad. Åh, nu skal vi gå tilbage og købe mad. Der er Westone. Det vil jeg gerne have. Hup. Det er mit eget Westone. Øj. Okay, nu skal vi ud og starte en fraction. En fraction. En fraktion. Det er faktisk det, hvad jeg har pinet. Kører en masse brød. Så kører vi os med det i brød. Så har vi ikke flere penge. Nu skal vi på eventyr. Going around. Eventyr. Der er julemanden, syng nu julesange, syng de julesange. Hvis du ikke synger en sang. Hvem er det? Owner Killer. Ejer keder, sejt nej. Jeg tror bare ikke ejeren er særlig glad for det. Uop. Så er vi løbet. Ah! Ja. Han prøver at slå mig ihjel. Jeg troede han var en flink panda. Selvfølgelig er det en ond panda. Lad være med at dræbe mig, søde panda. Hvad har jeg nogensinde gjort dig? Jeg troede vi var, jeg ved ikke venner, det vil jeg ikke sige. Fordi det er måske lige at gå lidt for langt, men Jeg troede ikke du var den type, der rendte rundt og dræbte folk, men åh, jeg har ikke nogen pil. Nu dør du. Nu dør du, min ven. Hvis du skal dræbe mig, så gør det ordentligt. Stil dig tæt på. Lad mig banke flæsk ud af dig. Lad mig banke flæsk ud af dig, Peter Panda. Jeg troede vi var venner, men nu skal du dø. Du skal dø. Kom her. Nu dør du. Han lukkede af. Han lukkede fandme af. Jeg skræmte ham. Undskyld.
Lad os trolde, har de dræbt en. Voldelige mennesker på den her server. Lad os lige vente. Vi venter lige et par. Vi venter lige et minut. Og så kan vi komme tilbage ind der, så slår vi. Så går vi bare vores vej. Sådan der. Der var han. Nu skal du dø, min ven. Kast bare dit våben. Du har givet op. Du er død. Det er straffen. Hvor han har pil. Han modtog sin straf. Han brugte mig. Okay. Nu kan jeg godt lide pandaen igen. Han var værdig nok til at komme ind og modtage sin straf. Man skal ikke angribe mig uden grund. Jeg var bare på vej ud på eventyr. Og nu må jeg selv gå ud på eventyr. Det kunne være, at jeg kunne have haft en panda med på eventyr. Åh, der er bambus, det havde han været glad for. Så kan han s- Jeg kan ikke- Dumme safe zone. Jeg kan heller ikke lide safe zoner. De er også bare onde. Prøv lige at tænke på, hvis man virkelig var fuld og så krammede en kaktus. Okay. Der er lys dernede. Hvad er det for noget lys? Hvad er det for noget lys? Det er den slags lys, man ikke skal sige hej til. Og der er en af de der seje ørkenbrønde der. Den har altid ønsket mig. Vi skal have en souvenir. Så har vi en souvenir. Tanak er taget. Her bor vi. Okay, det er måske ikke det bedste sted at bo. Vi dropper det. Nu ejer vi den. Nu laver vi den lige igen så. Nu når det er vores, så skal den laves igen. Åh nej, jeg tabte en af de der. Jeg har tabt en. Hvor er den hen? Så stopper vi lige af, marker. I kan ikke bare... Oh my god, slap af. Hvad har jeg gjort jer? Jeg spiller bare. Jeg er en venlig type. Jeg har lige slået en ihjel, men det er en anden sag. Ja, måske det er, fordi jeg ikke skal være sådan en der. Nej, det er fandme løgn. Det har jeg gjort den bare ikke. Sådan der. Og vi kan godt lide jeres... Jamen... Hvordan skal jeg nu gøre det så? Ja, vi er sat. Det er den måde, vi gør det bare. Whoop. Ja, det var ikke som planlagt. Sådan der. Sådan smuk. Nu er det her vores område. Det er vores område. Så hvis man nu gør sådan her. Så kan vi sætte F, sæt, home. Men vi skal lige op igen. Og så er vi. Det er taktisk smart det der. Så var vi lige kloge der, hva? Der var så et lille hus. Hopper lige, whoop. Sådan der. Det er vores bolig nu. Den er kun en ben værdig. Jeg synes altså, den er smuk. Måske også fordi den er smuk, så kan trolden her være glad. Nå, lad os gå ind og se, om vi kan sælge et eller andet. Nu har vi skaffet et hus til vores fraction. Nu skal vi bare lige se, man må ikke have våben på, man må ikke have ting ind i en by. Altså, det er uhøfligt at gå ind med rustning. Så, hvad kan vi købe her?
Eller rettere sagt, kan vi sælge noget? Guld. Kan ikke sælge det her. Hvad hvis jeg vil sælge ting? Det kan jeg ikke. Der er simpelthen ikke noget, jeg kan sælge, eller hvad? Hvorfor kan jeg ikke... Fuck, hvor mærkeligt. Jeg kan ikke sælge ting. Hvad gør vi? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ingen idé. Næh, nu er en tøs. Sygtes. Sygtes. Hvad er der hernede? Der var en hemmelig. Nej, der var ikke. Jeg var op igen. Jeg var. Okay, hvis vi bare gør sådan her. Spawn. Så. Hvor er det her? Det var lige på den heldige side af femøren, for ellers havde vi været døde. Anne, hun er fucking syg til at snakke jysk. Det er helt vildt, det sådan. Det var møj. Nej, jeg kan bare virkelig ikke snakke jysk. Kan I snakke jysk? Jeg kan ikke. Jeg kan ikke snakke jysk. Mit bedste jysk, det lyder sådan her. Jamen, det var fandme møj for mig, altså alt det der møj noget. Moin. Det er jysk, ikke også? Det mener jeg. Moin. Så man kunne snakke rigtig fynsk. Fordi når Sofie hun er over på de fynske øer, så snakker hun rigtig fynsk. Nej, ikke! Ikke. Ikke Fie. Hvor er hun henne? Nu skal hun dø. Nej, det er også mand. Han er cool. Jeg gider ikke, når Fie er på. Jeg gider ikke, når nogen er på. Han dræber ham, der er så trold, han er virkelig imponerende. Han har nogle af de der ninja skills. Ud fra dit navn er du en dreng, men ud fra din karakter er du en pige. Og nu er du ingenting. Der var pomfritter. Seriøst, nogle af jer har nogle vildt bladrede navne, mand. Pomfritter. Hvordan sidder man og laver en Minecraft-figur, og så tænker man, men jeg er da ikke... Okay, pomfritter med et T. I think you bop. Ham jeg lige stod og kigget på, overvejede han nu er lige at teleportere til mig. Mærkeligt. Okay, vi prøver. Lad os prøve at gå den her vej. Der er ikke nogen, der følger efter os. Vi spammer. Hun blev bandet. Okay. Tilbage. Vi er tilbage til hende, og så banker vi hende. Og nederen. Jeg vil bare slå hende i hovedet. Med et svær. Rigtig hårdt. Okay, jeg forstår godt. Det forstår jeg godt. Jamen, det ser ikke ud til at ske... Hjubrin. Det ser ikke ud som, der sker så meget andet i dag lige nu. Det, jeg kan ikke rigtig komme... Cutegirl.dk, så er navn. Det ser ikke rigtig ud som om, at der sker så meget lige nu i min verden, så... Jeg tror, vi slutter episoden her. Jeg håber, I har nyt at se med i alt det her random lort, hvor jeg render rundt og fucker ting op. Hvis jeg mere sådan noget lort, så kan det være, at jeg kan lave noget mere, hvis I så gerne vil se det, hvor jeg bare sidder og taler med mig selv, flipper helt ud, og opfører mig som en eller anden galning, der blev sendt på den lukkede.
I bestemmer. Klik like, hvis I kunne lide videoen. Det betyder meget for mig at få, hvad skal man sige... Jeg er ikke like-hunter, ikke på den måde, Mink, men... At vide, at folk kan lide det, jeg laver, at jeg skal fortsætte med det og... Keep going. Det er som et klap på skulderen. Altså et blødt klap, ikke sådan et bang. Lammer. men ellers bare... Læg en kommentar, jeg skal læse det, og det er det fedeste at modtage en kommentar. Men mindre det er sådan en, fuck du er grim, du lugter, og din gederne er abekat. For den slags kommentar er bare rimelig... Ja, okay. For nej. Det kan være, at jeg skulle lære at bruge gederen mere. Den lugter heller ikke så godt, ifølge mig så. Men den har en flot flaske. Den ged. Gederen.dk. Men lad os bare... Jeg håber virkelig ikke, der er en af nasty hjemmeside, der hedder det der. For så er de reklameret for noget lort. Jeg ved det ikke, jeg øvlede bare en hjemmeside frem lige nu. Helt blank. Lad mig tjekke det. God morgen, god dag, og vi ses en anden gang. Det har været hyggeligt at optage for jer. Hej.